Ja. Jeg tror, det er en han. Rev. Ja, jeg synes, du løb, Peter. Hvor skal du hen? Hvad fanden er det, stå og bare kunne se lige her? Og den der i anden skøj, der blev der skøjt ugen. Nej. Og den skal være hurtig. Ja. Så du ikke med på? Nej. Jeg kan sagt, hvad sagde det? Ja, det var man nok over der. Og det vil gerne have mig godt bagved. Ja, okay, lige her. Så slipper vi den, så skal vi have den anden ind. Så. Fik du? Ja, når jeg kønner og skytter, når de er skudt og klodshold. Ja. Nå, men med fået der første gang lidt. Ja, det fik lidt. Jeg har lige fået lidt. Fordi det var ligesom, den slug med røv. Ja. Men net nok. Men anden skøj der må den ned. Men jeg kan fandme ned med sig der.